Yeah! Jamen altså, jeg er lidt i tvivl angående størrelsen. Jamen jeg tror måske, at den der bliver for lille, og den her bliver for stor. Så jeg ved ikke, om du skal tage den der, fordi jeg er også 3x2 jo. Ja, jamen det er nok meget smart. Ja. Men jeg ved ikke. Jamen, det, jeg tænker måske, at den her den er bedre, for der er flere i. Det kan også være, at jeg bare skal få min mor til at gøre det. Det er en god idé, lad os gå videre. Hvor den bare flot den her, prøv lige at se den, bare farven og paljetterne og ej, og blomsterne er bare så søde. Og... Hej. Hej. Skal du have den her? Ja, det havde jeg regnet lidt med. Det er altså ikke en lille størrelse, jeg tror den bliver for pose. Den passer slet ikke til dig. Jeg tror altså, den passer hende meget godt. Nå, vi skal lige snakke med dig. Okay. Camilla, hun mener slet ikke det der, hun siger med kjolen. Hun synes slet ikke, den passer til dig. Hør efter, hvad jeg siger. Ja, ja, men jeg bliver lige nødt til at gå over til Camilla. Ja, ja. Tak, Camilla. Ej, Camilla, jeg skal altså lige snakke med dig. Vi kan godt, Trine og Sara lige stået bagtalt dig, ikke? Hvad har de sagt? Trine sagde, at du var en dårlig veninde, og at Sara burde droppe dig. Men hvor er Trine nu? Trine står lige over. Hvad har du sagt? Jeg har ikke sagt noget. Er du okay? Du ser lidt bleg ud. Camilla, hvad skete der? Ja, Camilla, skal vi ikke gå? Kom. Hvad skete der egentlig? Jeg ved det ikke, jeg blev bare lidt svimmel.